Og YouTube. Har jeg min normale stemme nu? Ja. Du skal ikke slå på mig. Du starter med start tools, det synes jeg er dejligt. Nå, men vi skal bare simpelthen order property. Tree. Afsted! Vi skal bare have rubber tree. Vi har TikTok på, og Tigras han er nok en af de bedste i klassen, vi har til at spille Minecraft. Ah. Og de andre var, de blærerøv, synes jeg lidt. Ja, det synes ikke for jeg at være også. sådan lidt. Hallo, prøv at høre her. De sidder og snakker om, hvor dårlige mine videoer er, ikke også? Og de har sagt, ej, vi kommer bare til at få millioner af subs, og de er ikke engang begyndt endnu. Det er Mads, og Mads og Morten, hvis I ser det, ikke også? Altså, det er faktisk lidt irriterende, at I bliver så meget. Ja, og så lad være med at spørge mig hele tiden. Kan jeg blive whitelistet på din server? Vil du ikke portal water? Og stop, siger jeg bare. Jeg gider ikke, når I bare bliver ved med at play. Nå, men sådan der, nu gider vi ikke have det der træ mere. Du ved godt, du får ikke planker ud af det. Nej, man får pinde. Ja, nå, men du skal ikke tage mere. Nej, vi skal videre. Gider det ikke. Ja, jeg ved godt, hvor vi skal hen. Jeg fælder hus, og jeg har noget træ. Jeg fælder lige det der træ. Nej, jeg har træ. Ja, du kan bare fælde det. Jeg har træ også. Og jeg har også en crafting tape. Wow, lak. Fuck. Vi skal over til vulkanen. Jeg skal bare lige have de her sukkerrør, så skal vi op til vulkanen. Er der en vulkan? Ja, der er en vulkan. Ellers der er bare meget lava, og jeg tror det er en vulkan, fordi at det vælter simpelthen bare ud med lava. Hvad falder du? Der er du, Tigre. I am here, og vi bor jeg ikke. Godt se det. Jeg tror godt, jeg ved, hvad du er, du mener, Dejne. Ja. Vulkan. Og vi må ikke bruge too many items eller snyd. Det skider jeg simpelthen bare ikke. Ved du hvad? Det her, det kan ikke blive bedre. Jeg skal nok lige tage mig af, sådan der. Hvad når har du sat dig på game mode? Ja, jeg kom til eller jeg gjorde det, men så tog jeg det igen. Den her vej. Jeg kan bruge mad, mand. Det var der nederen. Det var. Fuck. Jeg har lige 2. Er der nogen, der har noget sten? Har du noget sten her? Jeg hakker lige noget, så vi kan få en ovn, fordi så kan vi lige stege. Så skal, har du 3? Har du ikke lavet det til planker, vel? Nej. Okay, så giv mig det lige. Ja, så skal jeg hakke lige noget træ. Ja. Hvor fanden er du henne? Jeg er herovre. Fuck. Der. Det er jo lige sådan en lille hak ind. Fordi jeg har nemlig noget. Too many item. Giv mig. Hvor fanden er du? Jeg har kastet. Hvor er du? Jeg har det ikke. Nå, det burde. Jo, du har. Jeg mener, du har det. Det har jeg også. Lol. Det bliver nat nu. Nå, skal vi så komme videre? Nej, ikke lige nu. Vi skal lige vente. Hus her. Vi skal bare lige vente på det mad der. Jeg har til én seng, men det hjælper ikke sådan. Bare tage et stykke kød, når det kommer ind. Det smager bare sådan godt sådan noget kød der, man smager bare lækkert. Så er det træet, og så smag. Nå, jeg er ikke sulten lige nu. Farvel. Men vi skal op til den vulkan der, fordi vi hvorfor tager du den der vej? Jeg tager Lol. Kom op. What? Der er meget. Jeg sætter lige et waypoint. Vulkan. Out of sunshine. Hvor er der meget lava. Vent lige lidt, Mav. Helt sindssygt der. Jeg er lidt bagud heromme. LOL. Nej. Hvor er det fedt at se det der. Det er ikke sin skid. Sådan der, og så hop. Nej, hvad laver du? Ja, det er fint. Bare. Nej, nu faldt jeg ned i et hul. Nej, se bare. Jeg kan ikke komme. Sådan der. For sådan. Gå væk. Hvad på du? Lige ved siden af lava. Du er tæt på. Hvad fanden er det her? En slags marble brick, eller... Tag det. Skal vi tage det? Ja, det er godt. Skal man ikke bruge cobblestone, Sakke? Ej, hvor er du irriterende, mand. Lol, nu er du bare AFK. Ja, det stod der også med dig lige før. Nu er AFK.
Ja! Kan vi ikke lige stoppe den her episode her, fordi at nu smutter jeg. Så. Det var begyndt at tage en ting. Ja, vi ses. Ja, vi ses YouTube lige nu. Ja, stop lige videoen. Ja, det skal jeg nok. Jeg skal lige hurtigt have det her. Sådan der. Nej, video. Farvel, YouTube.